med 19 mål over Slagelse. Hvad vil du sige til den her kamp, I lige har leveret? Jeg synes, vi leverer cirka i 45 minutter en kontra indsats. Jeg synes, de første kvarter af anden halvleg, der får de scoret lidt for mange mål i forhold til, hvad de gør på hele første halvleg. Men jeg synes, vi får givet spilletid til en masse, som ikke får så meget, når vi spiller Champions League, og de får en kamperfaring. Og vi... Jamen, jeg synes, vi leverer en koncentreret indsats, så får rimelig hurtigt lukket kampen. Ja, og nu har det Champions League for jer her i weekenden. Hvordan ser du frem til kampen mod Hyper? Jeg glæder mig helt vildt. Det var en fed hal at spille i dernede sidste gang, hvor vi vinder med én til sidst. Og det vil vi selvfølgelig gerne gøre igen, fordi jeg tror lidt, at som det kommer til at være i vores pulje, så er det Hyper, vi kommer til at ligge og slås med den anden plads. Så den er rigtig, rigtig vigtig, at hvis vi kan få to point dernede, og så kan vi straks måske, hvis alle flasker kan stå med det hele i hænderne på hjemmebane til sidst. Og det er jo en kæmpe, kæmpe fordel. Ja, jeg vil sige mange tak.